Dommerne kigger efter fagligheden, der er lavet i opgaven, om det er lavet både teoretisk og praktisk korrekt, installationen af vandafvisning, og den kan overholde de krav, der er til levetid og overholde leverandørens montagevejledning. Pointene får man ved, at der er to skruemester, der vurderer det. En 3F'er og en arbejdsgiver. De går ind og kigger på installationen, som om den var lavet fejlfri i første omgang, og så går de ind og vurderer alt efter fagligheden i den, hvor det så trækker ned efterfølgende. Så som udgangspunkt har de en fejlfri installation. Det særligt svære for deltagerne ved Skills, det er det forum, de står i, at de er ude af deres komfortzone i forhold til det miljø, de arbejder i. 20.000 mennesker går forbi om dagen og lidt noget andet end en byggeplads. Fagligheden har de med sig, fordi vi vil have de bedste elever, vi har.